Velkommen til video nummer 10 om organisk kemi på B-niveau. I den her video skal vi kigge på nitroforbindelser, deres funktionelle gruppe og navngivning, reaktioner og deres fysiske egenskaber. Så nitroforbindelser er nogle molekyler, der indeholder en nitrogruppe, og en nitrogruppe er sådan en NO2-enhed, der kan sidde et eller andet sted på en carbonkæde. Så her har vi et eksempel, hvor den ligesom sidder fast på en alkan, og den kan også sidde fast på noget aromatisk. Så man kan sige, at det er bare den her NO2-enhed, vi ligesom kigger efter. Og når man så har fundet den, så er det også ret nemt at navngive molekylerne, fordi når man har en nitroforbindelse, så gør man sådan set det, at man altid betragter den her nitrogruppe som en sidekæde, så det betyder, at man navngiver altid med præfix. Og præfixet, man skal indsætte, det er nitro. Så her, hvor vi har en nitroforbindelse, der sidder på en butankæde på nummer 1, så er det altså 1 nitrobutan. Her hvor den sidder på nummer 2, så er det 2 nitrobutan. Hernede, der kan vi se, at vi har 2,4-3-nitrotoluen. Og toluen, det er altså sådan, man kan sige, molekylet ser sådan her ud, så er det ligesom den her del af molekylet. Og hvis vi så tæller med udgangspunkt fra metylgruppen her, så kan vi se, så på 2 og 4 og 6, der har vi altså vores nitrogrupper. Man kan også godt se, hvad jeg har skrevet her, at det her TNT, som det her stof sådan set er, indeholder en masse nitrogrupper. Og derfor er det så meget karakteristisk for mange nitroforbindelser, er, at de her nitrogrupper er forholdsvis reaktionsvillige, og i nogle tilfælde, sådan man kan sige, meget, meget reaktionsvillige, sådan set, så bliver ustabile, som de for eksempel er i mange sprængstoffer. Så der er mange sprængstoffer, der indeholder de her nitrogrupper, og så når de springer i luften, så udgiver de en masse energi, og så kan de lave de her nitrogrupper primært om til, man kan sige, noget dinitrogen og noget dioxygen, og så får man lavet en masse gas, og så siger det bum. Men hvis man skal gå lidt mere systematisk til værk, så kan man sige, at de reaktioner, som man kan lave nitrogrupper ud fra i hvert fald, der er den første, det er substitutionsreaktioner, hvor man laver substitutionen med salpetersyre. Og lige præcis den her substitution kalder man også nogle gange for en nitrering. Så det der sker, det er, at jeg har tegnet salpetersyre på sådan en lidt fancy måde her, for at illustrere, at det der egentlig sker, det er, at vi substituerer ligesom vores nitrogruppe fra salpetersyren ind på en alkan, og så får vi ligesom byttet H'et herover, så man får et vandmolekyle, og så får man altså sin nitroforbindelse her. Og det her, det er ikke noget, man sådan lige gør, i hvert fald ikke med sådan alkaner. Så der skal både noget varme og en del tryk til, at det her det kan lade sig gøre. Andre nitreringer kan godt være noget nemmere. For eksempel kan man også nitrere aromatiske forbindelser på en noget nemmere vis. En anden reaktion, som man også kan producere nitroforbindelser med, det er, hvis man laver oxidation af primære aminer. Så aminen, den har vi her, etanamin, og så oxiderer vi den. Så det betyder altså, at nitrogens oxidationstal ligesom går op. Og så får vi altså nitroetan herover. Og hvis man skal gøre det her, så er det heller ikke sådan alle oxidationsmidler, man bare lige kan bruge. Man skal helst bruge et, eller man skal bruge et, hvor at, som for det første er stærkt, og for det andet også skal være sådan rigeligt oxygenindholdigt. Så f.eks. hydrogenperoxid, eller så bliver ens udbytte typisk noget helt andet, eller ikke særlig højt. Og omkring de fysiske egenskaber for nitroforbindelser, der kan man sige, at de er ret specielle. Fordi umiddelbart, så kan man sige, at nitroforbindelser, de har jo den her NO-forbindelse, som det er sådan mest spændende. Og den er ikke sådan særlig polar, den har en elektronegativitetsforskel på 0,4. Men hvis man kigger på nitro, sådan gruppen, så er den faktisk meget polar. Og for at forstå det, så skal vi kigge herhen, hvor jeg har tegnet sådan nitrogruppen op. Og man kan se, at der sker noget lidt sjovt her, fordi der er ladninger. Og det som der er, når vi normalt tegner sådan nogle, man kan sige, stregformler op, det er jo, at vi vil gerne tegne på en sådan måde, at de efterlever, hvordan man kan tegne elektronprikformer, sådan så at ædelgasringen ligesom går op. Og hvis man prøver at gøre det med nitrogruppe, så kan man se, at det kan ikke rigtig lade sig gøre sådan umiddelbart. Der er ligesom, nitrogen har for mange elektroner, og oxygenet har for lidt. Så for at få det til at gå op, så skal man sådan set gøre det, at man ligesom fjerner en elektron herinde fra nitrogenet, og så giver man den til oxygenet. Og ved, når vi laver en sådan reel elektronoverførsel, så er det jo ikke længere en, man kan sige, en elektronparbinding eller en molekylebinding, vi laver, men så er der jo faktisk opstået en lille ion, eller to ioner, en positiv og en negativ her. Men hvis man gør det, så kan man sådan set se, så kan den her forbindelse godt gå op. Og det betyder jo så, at så kan det godt være, at vi har en, man kan sige, en almindelig NO-binding, men vi har jo så også en ladning, der sidder her. Så det betyder sådan set, at nitrogruppen bliver ikke bare polær, men bliver sådan helt uhyggelig superpolær.
Og det skyldes altså, at man har ligesom for at lave den her ladning inden i sådan selve den funktionelle gruppe. Det skal jo ikke sige sig sådan, at der er ikke forskel på, om man ligesom, hvilke oxygen man vælger. Så man kan sige, nu har jeg tegnet det på det her nede, men det kunne lige så godt have været det her op, det var sket med. Så det kan man ikke vide på forhånd. Det er ikke sådan, at den ene ligesom har dobbeltbinding, og den anden har ladningen. Det er ligesom noget, de deler, om man vil. Men det er bedst illustreret sådan her. Men hvis vi prøver at kigge på den her egenskab, så kan vi også se, at den, man kan sige, egenskaben her opfører sig også på en lidt mærkelig måde i forhold til de andre fysiske egenskaber. For normalt, når vi nu så har fået noget, der er superpolært, så burde det jo lave nogle, man kan sige, stærke intermolekylære bindinger, og derfor få nogle, man kan sige, høje kogepunkter, og det burde være, man kan sige, meget polært, så burde det jo minde meget om vand og være meget blandbart med det. Og vi kan se, at det første er sådan set ret nok. Kigger vi på kogepunkten, så kan vi se, at nitroetan, når vi sammenligner med nogle molekyler med nogenlunde ens molarmasse og opbygning, så kan vi se, at det har været et utroligt højt kogepunkt. Det har højere end diethyleter, men det har faktisk også højere end butan-2-ol. Og man kan sige, at alkohol er jo ellers dem, vi tænker på, som har de rigtig stærke intermolekylære kræfter, fordi de også kan lave hydrogenbindinger. Men den slår nitroetan altså. Men går vi så over og kigger på blandbarhed med vand, der kan vi se, at der holder den her, man kan sige, superpolaritet altså ikke. Så det er en, der har en stærkere effekt på kogepunktet, den har på blandbarheden med vand. Fordi nitroetan har sådan set en lavere blandbarhed med vand, end diethylateren har, og meget lavere end butan-2-ol. Så det er måske det mest sjove med nitrogrupper, de opfører sig sådan lidt mærkeligt i forhold til deres fysiske egenskaber. Det var det, der var at sige om nitroforbindelserne. Der er opgaver, quizzer og simulationer inde på hjemmesiden, og næste video kan man se her.